Yes, vi skal til at bruge programmet Screencastify i forbindelse med skærmoptagelser. Man kan vælge blandt rigtig mange andre programmer, men i dag skal vi altså bruge Screencastify. Og hvordan finder man Screencastify? Der er flere muligheder. Det nemmeste det er, at man skriver søgeordet ind i Google. Screencastify. Kommer det? Vælger det. Og så siger man forhold til Chrome. Der er mange muligheder i det her program. Og det tager lige lidt tid. Nettet er ikke så godt. Så. Og nu kan vi se heroppe til højre er der et lille filmikon. Det er vores Screencastify. Når vi så trykker på det, har vi forskellige muligheder. Blandt andet kan vi sige, at vi vil gerne gemme vores materiale enten på harddisken eller på Google Drive. Jeg vælger Google Drive. Og så trykker jeg på indstillingerne. Det hele ser fint ud. Kamera og lyd. Alt er som det skal være. Jeg siger get started. Og så kommer der en kort introduktion. Ja, det var deres egen demonstrationsvideo med lidt livlig musik. Og det var egentlig det.